Så i dag skal vi optage noget Minecraft. Vi laver den fejlen der. Vi kalder den YouTube. Og så prøver vi lige en mega random seed. Hej med dig. Done. Create new world. Det er min første video på den her kanal. Ja, så må vi se hvad der sker. Jeg har Optifine og Raise minimap på. Det kan jeg sgu så meget godt sige. Der er masser af mad. Så skal vi lige starte med at have noget træ her. Så vi vil lave nogle tools. Det er jo meget vigtigt. Vi starter lige med noget træ. Så laver vi en pickaxe, og så går vi ned og miner noget sten. Nå, jeg gider ikke lige have det der træ deroppe i toppen. Det ser dumt ud. Sådan en svævende træ. Ja. Så skal vi lige. Så har vi noget træ. Laver vi lige derom til wooden planks. En workbench. Og så stiller vi lige der. Laver vi lige 4 sticks. Så laver vi en pickaxe. Så miner vi lige noget sten. Ligesom. Så vi kan få dræbt nogle af alle de dyr der. Det ser sgu ud til at være et meget godt seed vi har fundet. Bare mega random. Så jeg selv sige der var den her gang. Det der er jo som sagt min første video på YouTube. I må meget gerne skrive hvad jeg synes om den. Jeg er ret ny til det her YouTube. Det eneste jeg lige har lavet det er en intro. Som selvfølgelig er i starten af den her video. Hvis I nu skulle være i tvivl. Et sølle stykke gulv. Hvad sker der for det? Men nå, det må det jo så lave. Det var lidt svært. Det var en ko. Kom her. Wow. Godt nok. Nu dropper der 2 stykker. Den droppede et stykke, og den der skal droppe et stykke uld. Vi skal nemlig have til en seng. Der var der endnu et form. Den skal vi også lige have fat i. Dø. Yes. Jeg synes der var mange flere da vi startede. Eller var det bare mig? Der var en ko. Dø. Yes. Er der ikke mere? Men det snipper jeg om det her, kan jeg se. Ikke lige det jeg vil foretrække, men fuck it. Vi klarer den nok. Der var får. Mange får. Tre uld. 4 uld. 5 uld. 6 uld. Ja, det er XP. Okay, det er bare mega random eller hvad? Det skal jeg altså lige ud og se. Så lige. Fedt. Trætteland. Der vil jeg godt have nogle af, de ser da rimelig seje ud. Giv mig. Nå, der var flere. Der var mange flere. Det er okay. Det vil jeg godt lide. Lige for at det går lidt hurtigt, så kommer det. Så skal vi lige have noget der klæde her. Kan man lige gå lidt hurtigt med en pickaxe? Lidt. Skal jeg lige gå i stykker. Gider ikke have det her trælort. Hvad klæder jeg? 28. Fint nok.
grantræer. Almindeligt træ. Det ser jo godt nok ud. Kan jeg huske, hvad jeg stemmer tingene? Tror jeg vist ikke, jeg kan. Det er ikke så godt. Det er lidt pinligt der. Dø god. Dø. Og som jeg nok kan sige, så er det default texture pack jeg er på. Måske installere nogle HD textures på senere. Det må vi lige få se. Sådan der. Der var endnu et for. Der er endnu for helvede de klamme for. Laver vi lige hurtigt en økse, så vi kan få noget mere træ. Skal vi lige have noget træ? Get it wood. Det skal vi vist have meget af det her træ. Så vist længere op, tror jeg. Kom der for helvede. Spasmus. Har lidt en lortemus, der kan godt finde på lige sådan at flippe en gang imellem. Sætte blocks, eller så rulle lidt. Men jeg overlever. Skal jeg fat i en ny på et tidspunkt. Bliver ikke lige nu. Det var da et rimelig godt seed der egentlig. Synes jeg. For helvede hus. Der. Så skal vi have noget det træ her. Så nu har vi andet stykke træ. Og hvad bliver det sidste? Skal jeg en stenpikker, ikke så? Skal jeg bare lave noget kul? Nej, der var lidt mere. Der var kun en. Undskyld, hvis jeg ikke lige kan se noget. Jeg går lige op og lave noget kul. Nok være lidt smart, så jeg kunne se noget. Nej, men skal vi lige lave 4 fakler? Wow, lag. Lige noget af det her. Jeg ved ikke lige hvorfor den lige lagger lidt nu. Det er da bare lidt træls. Okay, der er 5 mark gravel her. Så gør vi det bare der. Så det er en tons der, og så. Så. Lige nu spiller jeg jo kun lige med Optifine, som I kan se. Og så med Race Minimap. Jeg skal sige, hvis jeg skal have nogle flere mods på, for eksempel Timber eller sådan noget. Det skal jeg sgu ikke være bleg for at sige. Der var lige lidt jern her. Jeg vil jo gøre alt for at gøre mine fans glade. Men jeg skal også selv give det selvfølgelig. Jeg skal også sige, hvis I vil have, jeg skal spille med Technic Launcheren. Det er jo helt fint. Den har jeg også spillet lidt med før. Ikke fordi jeg er ekspert til den, men kan vel finde lidt ud af den. Det er lige det hul til der. Sådan der. Op. Teach min smukke ovn. Charcoal, fedt. Ja, vi skal lige hurtigt lave en seng. Og så langt lige noget her nu. Så skal lige brænde det sidste ud.
for at lave det primitivt, bare lige her i starten, så vi ikke dør. Så laver vi et hus ind det her. Graver vi lige lidt ind. Sådan. Det ser fint ud. Jeg skal lige have ting med mig over. Give me, yes. Take me my pickaxe. Så det er jo crafting table der. Så skal vi lige have en skov. Kan vi sådan her. Fail, sådan der. Sådan der. Sådan. For helvede. Det var jo ikke så godt. Ej, det var godt. Øj, der er meget faktisk, tror jeg. Det her ser sgu da rimelig nice ud. Fedt set. Namme. Jeg ved, hvor lang tid jeg har optaget. Fuck it. Det må godt være en lidt lang episode, jeg tænkte. Nu var det vores første video. Det kommer sgu så liderligt. Alt det kul. Nu blev det sgu lidt mørkt. Ikke mere. Graver bare lige ind i væggen her. For helvede. Vi graver bare lidt, så. Ja, så dækker vi det tilbage efter. Spiller jeg egentlig på peaceful. Ups, fail. Normal. Så derfor jeg kan miste noget mad endnu. Undrer mig sgu lige. Det var sgu lidt mærkeligt. Det må jeg undskylde. Skulle nok lige tjekke inden jeg begyndte at filme, men skete. Der er ikke sket så meget ved det. Tror jeg det ikke. Så nu har jeg bare lige et lille start primitivt hus her. Nej, det går ikke, når jeg skal sove. Det der. Jeg kan lige være lidt op her. Sådan. Så tager vi lige vores seng. Og lægger os til at sove. Nu skal vi se, hvad er klar. Godmorgen. Ja, der går sgu lidt der. Skal vi gå til angrebet? Det tror jeg nok lige vi skal. For helt vildt Benny. Dyk. Yes. Fik vi et ben. Yes. Jeg blev bange, mand. Fucking creepers. Hader creepers. Nej, det bør jeg ikke. Smukke hus. Der er endnu en creeper. Practical head. Der er lige nogle får. Og det gider ikke. Så laver nogle seeds, så jeg lige kan få lavet noget brød, hvis... Der var et seed i hvert fald. Der er 2, 3. Sådan. Vi kan lave den herinde for eksempel. Kan vi have en lille fin en. Og fjerne jeg min seng. Og så gør vi så. Og sådan der. Yes. Og så laver vi lige sådan en fræk fætter. Sådan her. Sådan der. Og så sådan der. Og så sådan der. Sådan der. Sådan der. Og så gør vi sådan her med den her lille frækker. Så den her. Den der. Og så gør vi sådan. Så skal vi
der bonmel her. Sådan. Hvor mange sige tager vi nu? Så er det 4. Så kan de lige stå og gro lidt. Når vi skulle lige udbygge vores hus. Og jeg skulle faktisk lige have sat mit rum. Gør vi lige sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. For det vi smækker den op, og så smækker vi lige vores hjerne der. Og så miner vi lige lidt af. Eller miner, vi gør lige lidt mere plads. Ja, det er så meget for beskeder. Det er nok ikke så skide smart, når man sidder og filmer. Men hvor fanden skulle de jo vide fra, at jeg sidder og filmer lige nu? Det er jo lige spørgsmålet. Så fuck det, det tænker vi ikke på. Yeah. Har jeg ellers haft en god dag? Yeah, det var lidt mærkeligt at spørge om det, men jeg er bare random. Der er jo en pickaxe i stykker. Kan vi bare lige holde det her. Så har vi altid lige min træpickaxe her. Godt nok ikke så langsomt. Sådan. Sådan var for helvede. Sådan. Laver vi lige en ny pickaxe. Jeg ved godt, Jan, det var færdigt, men jeg er ligeglad. Sådan er jeg bare født. Jeg er bare ligeglad med alt. Nej, det er jeg ikke. Jeg er ikke ligeglad med alt. Grav lige det her jord ud. Det ser sgu ikke så fandens frækt ud. Ui, det bliver mørkt, det bliver mørkt. Det kan det ikke. Jeg kan ikke blive mørkt. Jo, der var en fakkel. Meget bedre. Vi skal lige have... Vi har faktisk en træ her. Jeg har en seng. Den fjernede jeg igen. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Vi laver en lille soveværelse. Krav lige ind her. Så laver vi en lille soveværelse. En lille fræk soveværelse. Sådan en lille 3x3 soveværelse. For helvede, de kan bare ikke lade mig være, de damer. Det kan være, man lige skulle svare dem. Så står jeg lige lidt stille lige nu. Jeg filmer. Sådan. Så burde de lade mig være. Sådan. Lige se, det er ikke lige her. Yes, det er sådan rimelig stabilt. Prøv lige at se. Lægger min FPS på. Den ligger sådan lidt og gynger. 43, 44, altså det er fint nok. Det er ikke verdens bedste computer, jeg har jo. Sidder og filmer på en bærbar. Skal vi lige lave lidt camouflage i det her hus her, så monstrene ikke genkender eller finder ud af, hvor vi bor. Gør det bare lige sådan. Fjerne lige det sten. Jo. Det var ikke så fedt smart. Nu kan jeg jo ikke komme ind. Gør vi bare lige sådan totalt jackass. Det er lidt et kreativt hus, det her. Oh no, where's my fucking seats? No, no light. We just do this. Oh no, it has been dark. Okay, jeg er ikke specielt god til engelsk, kan jeg høre. Så. Voks for helvede, voks. Okay, det er det. Jeg skal lige lave en lille kighul. Der er ikke noget sand hernede.
lige ned og henter noget sand. Så vi laver nogle pivfrække vinduer. Piggy. Piggy. Ej, mit svær. Og så dropper den lort ikke noget. Jeg gider ikke lige gå hele vejen tilbage for at hente det. Og så gør vi lige sådan her. Sådan. Og lige den zombie svær, der blev den lige helt bange der. Så lige fast svær. Det vælter ind med beskeder på Facebook. Bare så pivfræk. Det skal være, at man lige skal svare dem. Film. Så svarer vi jo lige dem. Jeg ved ikke lige, om I så det. Hvis I gjorde, så klipper jeg det ud. Bare lige så I ved det. Synes I ikke, det rager jeg, hvis jeg skriver? Det gør det. I er sgu så frække. I hugger alt det her ud her. Alt det gravel. Så pivfrækt. Gå væk. Jeg skal lige hjem og lave en saks. Så vi kan lave pivfrække sager. Nej, det er det sgu ikke. Hvad er det for en fanden små jord? Ja. Og jeg troede lige det var mit hus. Jeg har 5 fuld. Så vil lige stikke gennem vej igennem huset, eller gennem skoven. Kører. Dø. Vi skal lige have den her frække workbench med. Jeg er sgu lidt småledelig. Men jeg vil lige gå tilbage, og så vil jeg vil afslutte episoden med at sætte et waypoint i mit hus. Det er lige det, jeg holder til. Det kan jeg lige se. Et frække hold. Dække hul. Jeg tror faktisk, det var en rimelig ok episode. Sådan 15 minutter, tror jeg faktisk. Har ikke mit dørt. Men det finder vi lige vores camouflagehus. Så vil jeg kigge i den her, og så vil jeg brænde noget af det der sand, og så vil jeg lige sætte waypoint at home. Gå lidt blå. Det er sådan blå. Frække. Back. Exit. Så smukt. Så yes. Tak fordi I så med. Hej.